dag skal vi lave one dip challenge. Eller one pump, eller hvad det er. Okay, så vi starter sådan med noget med øjnene og det er kun one. Vi skal se, om vi kan gøre det sådan lidt hurtigt i dag. Okay, så vi bruger den her. Okay, så meget må jeg på. Nu skal jeg bare lige tænke, hvor det vigtigste sted er lige. Ja. Godt. Så lad os blende. Lad os blende. Jeg tror måske, jeg godt kunne tage lidt mere på, men det måtte ikke. På grund af, at det er en challenge. Og så skal jeg bare følge efter. Nu følger jeg efter mine. Så nu tager vi more bronzer, bronzer. Jeg tænker, vi bruger den kan godt. Okay. Så vi laver igen her, og vi skal have nok. Og jeg er allerede ved at løbe ud. Jeg er løbet ud. Godt. Og jeg har ikke gjort det på begge sider. Jeg har kun gjort det på én side, og hvordan det er jo hånden. Jeg ved ikke, om jeg har overhovedet har gjort det rigtigt, hvor jeg skal sætte det henne. Men det må vi se. Okay. Jeg tager lige min kæmpe på. Jeg tager lige den her kæmpe ind. Okay, så er det tid til pudder, og vi prøver at gøre det sådan denne gang. Prøver vi bare lige fingrene. One dip. Pudder. Jeg satte det bare nogle random steder, som der jeg tror. Jeg ved ikke særlig meget om puder, men jeg ved mange ting. Flere andre ting. Jeg ved ikke, hvorfor det er min barn, så jeg gider at blende det ordentligt. Så det kan ikke gå. Okay, hvad skal vi nu have? Jeg vil ikke tage læber. Bare vælge den her, så det er bare sådan en. Det er godt. Jeg plejer sådan at sætte det flere gange. Nå, okay. Jeg rører det ud. Jeg ser på lidt rester. Hvorfor er der stadig måske? Der er lige lidt kvitt i nogen. Okay, nu er det tid til blush. Nu er det tid til blush. Blush, blush. Okay. Jeg ruller bare rundt. Okay. Jeg tænker, at det her, det kan være en lille blit. Bare hvis der kom lidt mere. Kom nu, blush. Red mig. Blush, du kan godt redde mig. Lad os tage kæmpe blush. Og bare lige blende det. Ja, for at have spejlet i dag.
Okay. Nu skal vi lave øjenskygge. Så vi laver bare one. Det er det for begge øjnene. Please, hold nu. Okay. Jeg går bare her. Og her. Jeg skulle have gjort det med mine fingre i stedet for. Og når der kommer virkelig ingenting ud af det her. Og vi skal have to farver til det her. Så er det gange så smart. På nærbrugene er sådan altid to farver. Så jeg kan så jo lægge min egen pære. Det er det, som jeg fik. Ja. Vi er nødt til at tage noget af. Okay. Tænk på bare en stille den her. Jeg spurgte den her til at blende. Okay, nu skal jeg have en skærm. Kom så. Ej, det kom så meget. Jeg starter bare med lidt på hver. Ja, det redder det ikke en byt. Endelig resultat. Jeg synes ikke, det blev særlig pænt på grund af. Tænker ikke helt at børste ud, og det var sådan lidt. Ja. Det synes jeg. Skriv fra 1 til 10. Jeg skal tage en parfume på. Vand. Har jeg husket at sagt, at like og subscribe måske? Måske har jeg husket. Måske har jeg husket det. Det kan jeg ikke lige huske. Men tak fordi du så med.